Sikke mange klokken slår, 13 slag, tiden går. Gæt engang, min lille ven, hvor vi nu skal hen. Til julebal, til julebal i Nisseland. På med banden, så suser vi afsted. Nej, vent nu lidt, du sjove lille nissemand. Elefanten, den må jeg da have med på alle veje strømmer. Den glade nisseflok, jeg tror at jeg drømmer. Nej, det er jo rigtigt nok. I nat vi skal til julebal. Der er gilde i nissegangens hal. Og her er risengrød fra fad. Bare spis dejlig mad. Tag en smørklat på din ske. Drøs med julesne. Til julebal i Nisseland. Hyd du milde, nu danser de ballet. Jeg laver spjæt, så godt som nogen nisse kan. Hvis jeg ville, så fløj jeg lige så let. Vi danser hele natten og laver hurlum hej. Vi blæser på katten, så render den sin vej. Spil op musik til julemik. Nissehuen, den passer på en prik.